Hey friends, og velkommen til den her video. I dag, der tænkte I, det er, at vi skulle lave en lille efterårsfavoritter. Vi elsker at filme den her slags videoer, og der er altid sindssygt mange, der efterspørger dem. Så i dag, der tænker vi, at vi vil vise jer nogle af vores absolutte sådan, yndlings- og favoritting, som vi bruger især her i efterårsmånederne. Allerførste favorit er, no surprise, nok hele Danmarks favorit på tiden. Hele verdens favorit, faktisk. Hele verdens. Jeg har selvfølgelig Ox med, også kaldt bamsestøvler. Bamsestøvler, det er forfærdeligt ord. Ej, det hedder det bare, det kan man ikke komme udenom. Det kalder man det bare. Jeg har Ox med, og jeg har den her lidt mørkebrune tone med det høje skaft. Og er fuldstændig obsessed med dem. Så har jeg også mini-versionen, dog med de her kæder på, som jeg nok ikke selv havde valgt fra start af, men de har simpelthen ikke flere tilbage, og jeg skulle bare have dem. De er altså med på, og jeg synes faktisk nogle gange, de kan et eller andet. Det gør dem lidt rettet. Det er sådan en udsmykning. Ja, lidt en udsmykning. Også fordi jeg generelt bare elsker kæder og støvler. Mm. Og hvis du ikke har en oksstøvle, go get them. Go get them. So. Apropos oks, så har jeg også et par oks med, men det her, det er min oks sydsko. Jeg er obsessed med de her. Altid om aftenen sindssygt koldt i min lejlighed, og jeg ved ikke hvorfor, ligegyldigt hvor meget vi skruer op for varmen, der er koldt i lejligheden. Så jeg elsker at tøffe rundt i mine små sydsko, og de her, de er jo så som sagt fra Ox, og de er foret med sådan virkelig blødt, lækkert, sådan noget pelset, plysset noget. Og så, jeg kan godt lide det der med, fordi sådan, nogle gange kan man også godt få lidt ondt i fødderne, hvis man går på bare fødder rigtig meget. Så det der med, der er sådan en lille sål og sådan noget, det føles bare rigtig godt. Obsess med de her, jeg har altid været på The Hunt efter perfekte sydsko, og jeg kan rigtig godt lide, at det er sådan noget, man bare slider ind i, for så kan man lade dem stå, og så bare... Ja. Næste favorit, jeg har med, er også et par støvler, og jeg er som sagt obsess med sorte støvler. Mm. Og det her er den nyeste obsession. Ja. Ja, de er sådan lidt lakket, som jeg normalt aldrig har gået med. Mm. Så jeg tror også, det er derfor, jeg er sådan lidt hyped omkring dem, fordi det er min første støvle, der ser sådan her ud. Mm. Men det er egentlig bare nogle Finelli, og det er sådan nogle til 400 kroner. Jeg plejer at være sindssygt sart med sådan noget, men af en eller anden årsag kan man fødder godt klare dem. Nylonstrømper. Perfekt. Hvis I kender mig, så ved I, at jeg har en lille smule en hue-obsession. Bare en lille smule. En lille smule. Jeg elsker huer, for jeg synes, det er sådan en god accessory at have på, og jeg kan godt lide at have det varmt og lunt om hovedet. Jeg har en stor huesamling, og jeg tænkte, at jeg ville vise jer nogle af mine yndlings nye tilføjelser til den huesamling. Den første er jeg ret sikker på, at jeg har vist jer før. Det er min Coffee Beanies hue. Jeg har den faktisk i mange forskellige farver, og sådan noget, men det er nok min yndlings den brune af dem. Og jeg elsker de her, fordi de er syet af, hvad hedder det, kvinder i Rwanda og Burundi. Og hver gang man køber en hue, så støtter man altså de her kvinder og deres arbejde, og er med til at hjælpe til, at de ligesom kan være sådan selvstændige seje kvinder, som kan have deres egen indkomst og sådan noget. Hvilket jo også er rigtig godt. Det næste hue, jeg har obsessed med, det er den her grønne vand fra Remain. Og Remain er vist sådan et offspring brand fra Bjørn Christensen. Og den her, den er grøn. Meget grøn. Meget grøn. Men altså, jeg elsker den. Og den er virkelig, virkelig, virkelig varm og rar at have på hovedet. Den sidste, det er den her helt lyserøde ven. Ida og Sim, de kalder den for candyflossen. Men den er altså fra Barnum Færgarten. Og den ser sådan her ud. Og den er også rigtig varm og rigtig blød. Hvis man har sådan lidt en basic jakke, så synes jeg, det kan være et rigtig fint sådan pop af farve eller sådan noget. Og have en lidt mere vild farvet hue på. Og så kan man jo koordinere det med sko eller handsker eller et eller andet. Men det her, det er altså min favoritter lige i øjeblikket. Næste favorit, jeg har med, er nok en fælles favorit. Julia, hun også har. Ja, ja. Hun har lidt krise over, jeg har taget den med også. Men jeg elsker den. Den er også mega fin. Jeg købte den for halvanden måneds tid siden, eller sådan, og så har Ida lige købt den her efterfølgende. Så drejer det sig om den her sådan overårskjole ja. Fra Monkey, og er i den her efterårsbrune farve. Så man har alt for lidt tøj med. Jeg elsker sådan en her brune farve. Som sagt, Monkey var en kjole. Strømper, nice, totalt efterårsagtigt. Jamen også fordi man kan både have den på med et par nylonstrømper og sådan en langærmer indunder, men man kan også have en stor sådan chunky højhalset sweater indunder og sådan noget, så den er meget sådan alsidig. Og koster 300 kroner. Ja. Monkey har altså nogle ret gode ting engang imellem. Monkey har det sygt, når I ser. Ja. Det er fordi, jeg føler også sådan der, Monkey har aldrig rigtig været noget, jeg har gået i før hjem. Nej. Og lige pludselig, så kan jeg godt lide det. Jeg har to sweaters med, som har været min absolut favorit efterårs sweaters. Den første, den er sort, og så står der Rotate på, og den er selvfølgelig fra Rotate, Bjørn Christensen. Kæmpestor chunky, altså de er virkelig oversize. Jeg tror, at den her har jeg min almindelige størrelse, men den er sådan nok 2-3 størrelser større end jeg normalt plejer. Og virkelig, virkelig, virkelig varm. Altså, jeg kan have den her på om aftenen uden jakke, selvom det efterhånden er blevet lidt kold om aftenen. Men den er virkelig lækker og blød og sådan... Jeg ved ikke, jeg føler altid sådan putter lidt, når jeg har den på. Så den er jeg virkelig glad for. Og nummer to sweater, det er også en, jeg sådan rejser ret ofte får spørgsmål på, når jeg har den på Instagram eller billeder, eller hvad det nu må være. Det er den her stribet sweater fra Samsø Samsø. Og den er sindssygt tung. Altså, prøv at mærke den. Ja, den er sådan virkelig... altså, gods i den. Har virkelig solid sweater. Ja, når man har den på, man føles, det føles sådan en tyngdedyne eller sådan noget. Men den er virkelig, virkelig lækker også. Sådan meget
meget tyk, blød og dejlig, og jeg har sådan nogle yndlingslooks med den her, som jeg sådan, som er min go-to looks henover efteråret. Jeg har faktisk også sådan en her i samme farve, bare i tyndere striber. Ja, jamen den er virkelig god. Det er sådan en god efterårs basic sweater, føler jeg. Ja. Næste favorit, jeg har med, er endnu et fashion piece. Det er også sådan et kæmpe efterårs must. Hold op. Ej, det ser jo frygteligt ud. Det er egentlig bare en sweaterkjole, og så er der sådan turtleneck rullekrav heroppe, så det er sådan rigtig comfy at have på. Mega blødt og lækkert materiale. Ikke sådan verdens tykkeste stof, men det er rigtig rart lige den her efterårs transition-periode. Og den er altså bare for Nelly. Er ikke særlig dyrt, men bare sådan princippet eller sådan konceptet i de her sweaterkjoler og højhalskjoler. Jeg er obsessed, og jeg kommer til at gå med det så meget. Den næste favorit, jeg har med, det er en diffuser, og den her er fra Voland. Jeg tror, ser man ikke Voland? Hvor langt? Er det dansk mærke eller? I don't know. Jeg aner ikke, hvordan man udtaler det. V-O-L-A-N-T. Ja, den er stående ved siden af min seng, og den er faktisk sådan i sådan noget, hvad hedder det? Keramik-agtig materiale. Og jeg elsker den. Altså, jeg sætter den til nærmest hver aften, og så diffuser den essentielle olier. Og den holder ligesom også luftfugtigheden i rummet godt i gang. Sådan, hvis man har tendens til lidt tør hud, eller at blive lidt stoppet i næsen om natten og sådan noget, så kan luftfugtighed være rigtig godt. Men jeg bruger den jo så primært til ligesom at diffuse de her essentielle olier. Og det er jo sådan noget, man kan bruge. Altså, jeg har taget nogle af dem med, som er nok sådan mine favoritter. Jeg har den, der hedder Focus, og den, der hedder Relax, som også begge to er fra det her Voland. Og den ene her, Relax, den er sådan med grapefrugt og eukalyptus og sådan noget, hvor Fokus den er med vanilje og clementiner og sådan noget. Virkelig, virkelig, virkelig lækker. Jeg tror, min yndlings er sleep med den her brugt op. Jeg lader den køre på sådan et program på 8 timer, og så sætter jeg den på, når jeg kommer hjem fra arbejde, og så kører den hele aften, og indtil jeg falder i søvn, og så slukker den så i løbet af natten. Men den er sindssygt lækker, og det er sådan, jeg føler, det er sådan en rigtig self-care ting at have sådan en diffuser kørende. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for, og så synes jeg, den er sådan pæn i design. Jeg har haft mange af de der, som folk synes ligner løg, med sådan de på plastiklåg og sådan noget. Og det er det sådan, den første, jeg har, hvor sådan lækker og en del af min indretning. Og det var virkelig et impulskøb, fordi jeg så bare 1000 reklamer på den på TikTok. Og så købte jeg den, og sådan kender jeg, når man sådan åbner en pakke, og man bliver sindssygt positivt overrasket over, sådan, at kvaliteten er virkelig nice og sådan noget. Det var sådan lidt den oplevelse, jeg havde med den her. That is very nice. Yes. And rare. Min næste favorit er også henne i self-care-kategorien. Det er nemlig det her lille hudpleje-sæt, som jeg har været obsessed med. Jeg tror faktisk ikke, jeg har haft så god hud i meget, meget, meget lang tid. Jamen, det er det, du snakker om. Ja, jeg virkelig snakker om det, fordi sådan, normalt så kan man godt mærke, at der er nogle ting, der bliver bedre. Sådan, det her det er bare sådan all around sygt godt for min hud. Ja. Altså, og jeg er obsessed med det. Det er det bedste, når man finder, når der sådan virkelig virker. Virkelig bare. Altså, det er i hvert fald Elizabeth Ardens White Tea Skin Solution-serie. Og jeg har både den her lille serum, og så har jeg ansigts- og øjencremen. I forstår seriøst ikke, hvor godt det her det er. Det har været en lifesaver for min hud, og det sjove ved det er, at sådan konsistensen, nu ved jeg overhovedet ikke, om I kan se det her. Det er meget sådan gel-agtigt, ikke? Jo, det er sådan en gel, men det er sådan nogle små vandkugler, hvis I ligesom sådan kan fornemme det. Det er sådan nogle kugler, og så springer de sådan der, i det du sådan smører det ud. Fancy. Det er sådan her syret. Men det er virkelig bare en skøn serie, som I skal tjekke ud. Nu har jeg ikke sådan døjet sygt meget med hudproblemer. Hvis I har sådan en helt almindelig type hud, yes. Apropos hudpleje. Det her, det er, hvis du har lidt problemhud, eller hvis du har lidt tør hud. Jeg har så tør hud om efteråret og vinteren, at det er sådan, det nærmeste smertefuldt. Altså, jeg kan sådan krakelere herude ved mine øjne. Nu har jeg så også allergi, så mine øjne løber meget i vand, men sådan, jeg kan krakelere herude øjne rundt om læberne, med næsen og sådan. Ja. Det er virkelig, virkelig, virkelig irriterende. Så mine sådan redningsprodukter, hver gang ting går galt. Altså sådan, jeg elsker at teste alle mulige forskellige produkter, især produkter med vitamin C eller retinol, eller alle mulige forskellige produkter, som kan gøre noget for ens hud. Og når jeg tester det i lange perioder, så elsker min hud det, men jeg kan bare mærke nogle gange, så har det bare brug for sådan den der ægte, fugtige pleje. Og så er det altså altid det her, jeg går til. Og det er fra Avenir, og det er sådan et, jeg køber det nede på apoteket. Jeg ved ikke, om det er et apoteks brand, men jeg køber det i hvert fald altid nede på apoteket. Og jeg har øjencremen og ansigtscremen, og jeg har den ansigtscreme, der hedder Hydrance. I Rich. Og det er meget vigtigt, at det er Rich, fordi der er også en, der hedder sådan normal to dry skin eller sådan noget. Den er ikke lige så god. Det er Rich, der er sådan den bedste. Jeg har også fået morhugt på den her, og den er virkelig, virkelig god. Altså, jeg kan bruge sådan en tube op på en uge eller sådan noget. Jeg lader mit ansigt bade i den. Øjencreme er også sindssygt god, hvis du nogle gange synes, at øjencreme kan brænde lidt sådan omkring øjenområdet, fordi det kan være lidt sensitivt. Så vil jeg altså anbefale den her øjencreme. Det her, det er altså Kittle, hvis du har brug for lidt ekstra pleje til din hud. Næste favorit, jeg har med, er også en kæmpe efterårsklassiker. Det er selvfølgelig duftlys, og jeg er obsessed med duftlys. Det her, det er godt nok nogen fra Bath & Body Works, som jeg
ikke tror bliver forhandlet i Danmark. Måske man kan finde det på sådan en europæisk online side. Jeg ved det ikke. Så godt. Eller hvis man er ude at rejse. Hvis man er ude at rejse, og jeg er nemlig lige kommet hjem fra Amsterdam, hvor jeg har købt de her to med. Bath & Body Works, og vi altid elsker. Ja, ja. Altså, de her to købte jeg altså lige med hjem, fordi at, jeg havde håndbagage, så jeg kunne ikke have noget med. Men jeg har den her Mahogany Coconut, som jeg egentlig bare synes er sygt cute ud sådan et badeværelse. Meget sådan clean og lækker. Mahogany, det er jo den der duft, der dufter lidt af den der Abercrombie parfume. Ja. Ja, ja, ja. Men så har den lige sådan lidt et tropisk touch til det. Og den anden, det er den her Autumn Woods, som bare dufter. Og den dufter sygt godt. Altså dufter sygt godt af rent efterår, og den har jeg stående inde på mit værelse. Men generelt bare duftlys til efteråret. Kæmpe favorit. Kæmpe favorit. Jeg har en lille duft med som en efterårsfavorit, og jeg er ret sikker på, at jeg har nævnt den her duft før sådan i min periode på YouTube. Men jeg tænkte, at den fortjener ligesom et lille ekstra shoutout her, fordi det er virkelig bare for mig en kæmpe efterårsduft. Det er fra Tokka, og det er den, der hedder Cleopatra. Den er sindssygt god, og den er altså meget særlig. Jeg ved ikke, om den er sådan for alle smag, når man lige dufter sådan. Og jeg tror heller ikke, nu er det, fordi jeg kendte en, der gik med den. Og jeg synes, hun duftede vanvittigt godt. Men det er det første gang, som tog flakonen op nede i magasin, og var sådan, what? Er det den her duft? Den er lidt mærkelig, når man den dufter til den. På, ja. Den er bedre på. Det er sådan en, der skal helst, du ved, sidde på ens hud og sådan blende ind med ens kropsvarme og sådan noget. Og så bliver den sådan seriøst lækker. Vi har lige nogle praktikanter siddende bag, bag kameraet, men prøv lige at dufte den og så se. Hvad I synes? Jeg synes, den er for vildt godt. Ja. Ja, den er nemlig, ja, altså... Jeg vil dufte hende og tænke, den er god, men jeg vil ikke være sådan, den skal jeg have. Nej. Men det er sådan en, der bare vokser på en, når man sådan først får den på kroppen og på huden. Ja. Jeg elsker den, og man får altid... Jeg ved ikke, hvorfor det er en af de parfumer, når jeg har den på, så får altid sindssygt mange komplimenter. Og så dufter den sådan lidt... dufter også bare dig nu. Ja, så når jeg dufter den, så er det bare dig. Ja, og jeg synes jo, den dufter min eks. Så det er super. Den dufter af sådan varm hud, når man vågner om morgenen og ligger under dynerne af sådan varm hud. Det er lidt den duft, jeg synes, den har. Det kan vi godt lide til efteråret. Yes. Næste favorit, jeg har med, er sådan en rigtig efterårs comfort ting også. Jeg har den her chai latte med pumpkin spice krydderi, og så har jeg den her puka te med lakrids og kanel. Ej, det lyder weird. Det lyder nemlig så weird. Noget af det, min yndlingsting i verden, det er sådan lakrids og kanel. Ja. Men sammen, der tænker jeg ikke, det er en god kombi, men den er så god. Tag efterårs hygge, det er sådan en der, hvor man sidder med sådan en helt balje foran sig. Og den her chai latte, det er bare fordi, at jeg elsker pumpkin spice. Jeg ville ønske mig, at kunne få det som sådan et krydderi i butikkerne, men der er vi bare alt for danske til det. Ja. Kedeligt. Jeg tror, man kan lave sin egen krydderiblanding. Ja, jeg har prøvet at lave det derhjemme. Det er sådan noget kanel, nelliker, kardemomme, muskatnød, alt sådan noget. Så to sådan rigtig comfort ting at sidde med her til efteråret. Jeg har en lille body lotion med, som er en af mine favoritter, og den her, den er fra... Jeg kan aldrig udtale det. Hedder det Gennaro? Gennaro. Det er den, der laver den klassiske Bum Bum Cream, som er sådan en gule pakke. Og den her hedder så Bum Dear Bright. Og har en lidt anden duft end Bum Bum Cream. Jeg synes, at Bum Bum Cream dufter også vidunderligt godt. Mm. Men den her, den er sådan lidt mere peber, vanilje. Jeg synes, den dufter så godt. Den dufter sådan... Den dufter noget, man kender. Jeg synes, den dufter sådan lidt af karneval i Sydamerika. Eller sådan, er det ikke, der er sådan lidt... Den er sådan varme... Altså, jeg ved ikke, hvordan karneval i Sydamerika dufter, men... Men det er sådan lidt... Du dufter sådan der. Ej, jeg synes, den dufter så godt. Og det er sådan en, hvor når jeg kommer ud af badet, tager den her på. Hvis jeg så fx tager min morgenkåb på eller sådan noget efter, så dufter min morgenkåb af den i sådan 100 år. Bonus. Eller sådan. Ja, og mit tøj dufter af den. Den er virkelig dejlig. Virkelig sådan varm og hyggelig. Også lidt sexet. Den er sådan lidt, det er lidt en score body lotion, hvis man er into that. Into that. Men den er virkelig god. Virkelig, virkelig god. Og så er den sindssygt fugtgivende og sådan noget. Næste food favorite, tror jeg også, jeg har nævnt før, men jeg har videreudviklet på idéen. Okay. Ej, okay, det har jeg set. Jeg har set en TikTok med det. Men jeg er obsessed. Generelt æbler, peanut butter. Fantastisk kombi. Men. Nu har jeg ikke min skyr med. Men fortsætter jeg lige har holdt en cheesy vaniljeskyr ved siden af. Jeg putter en skefuld peanut butter, cirka 3-4 skefuld skyr, vaniljeskyr kan jeg bedst lide. Så den lige er sådan lidt sød i det, og så lige en lille smule kanel, og så æble både ned i den her peanut butter skyr dip. Sygeste ligesom, snack. Ligesom chips med dip her, det bare æble med dip. Æble med dip. Altså det er så godt, fordi sådan, normalt når man bare spiser peanut butter, så kan man lige putte en lille bitte smule på, fordi det er meget voldsomt i smagen. Men det her, det er bare mums. Hvorfor kunne jeg bliver sådan totalt excited, når jeg snakker mad? Mad er mit liv. Peanut butter, æble, så er den også helt tom. Ja, det vil da, det er så sign. Det skal I seriøst prøve. Jeg har en lille hårduft med. En hårparfume. Seriøst? Yeah. Er det en ting? Det er en ting. It's a thing. Det her, den er fra det mærke, der hedder Shiso. Jeg kan ikke helt udtale det. Det er vist faktisk. De har en hel serie med hårkur og hårprodukter og alt sådan noget. Jeg har også håroljen og hårkuren. Og nu har jeg så købt hårparfume, og jeg har allerede brugt ret meget af den. Og den er honey infused, så den dufter en lille smule af honning. Og den er seriøst så lækker. Og put den her i vådt hår, inden du fyndtørrer den. Dit hår kommer til at dufte
hele dagen. Ej, det vidste jeg så ikke var en ting. Jo, den er altså så lækker. Den dufter igen lidt. Jeg er sådan i en periode lige nu. Kan det godt, nogle gange så er man sådan meget til sådan noget, hvor dufte skal være meget sådan clean og rene og sådan noget. Lige nu er jeg lidt sådan, at dufte skal være sådan varme og hyggelig. Men det er også fordi, den både har lidt det der honning, vaniljetouch, men der er også en lille snært af citrus i. Ja, sådan ja. Det friske pust stadig. Jeg synes virkelig, den er lækker, og sådan, jeg elsker at putte den i håret. Jeg elsker, når folk dufter til mit hår. Mit hår så dufter af den her. Virkelig, virkelig, virkelig lækker. Næste favorit, jeg har med, føler er sådan en favorit, jeg har haft i årevis. Mm. Jeg ved ikke, om jeg har vist den til dig. Altså, jeg forbinder synes den farve med dig. Ja, og det gør jeg også, fordi det er sådan, jeg er ikke sådan en særlig stor nylaks person. Jeg har fået lavet min negle her, efter jeg er blevet lidt ældre, så har jeg fået lavet dem. Nu har jeg haft sådan en lang periode, hvor jeg ikke har gjort noget ved. Men hvis jeg skal lægge en nylak på, så er det her bare min go-to, og jeg ved ikke hvorfor. Den er faktisk meget shiny. Det er i hvert fald den her fra Essie, som hedder By Me A Cameo, og jeg tror, at det er sådan en, der har været der evigheder. Men den er bare perfekt til sådan, hvis man skal ud i byen, til fødselsdage, sådan også alle de her julearrangementer, der kommer til at komme i weekenden og sådan noget. Men det er også bare sådan en, man kan på til hverdag. Det er sådan en, jeg har på ferie, jeg har den på all around. By Me A Cameo, hvis I mangler sådan en total perfekt all-around nylak. Min sidste favorit, det er en læbemaske, og den er fra det mærke, der hedder Laneige. Jeg har lidt issue med at udtale nogle af de her produktnavne i dag. Den hedder Lip Sleeping Mask, og det her det er med grapefruit-duften, fordi jeg elsker grapefrugt. Ej, den er så god. En læbe, sådan en sovemaske, så jeg har den her liggende i min skuffe inde i mit natbord, og så putter den på om aftenen, inden jeg skal sove, og så vågner man op med sådan helt plump, lækre, fugtede læber. Og så er den ikke sådan vildt dyr, og den kommer i alle mulige forskellige sådan smage, skulle jeg til at sige, men I ved, der er varianter. Min næste favorit er en lille beauty-favorit, og det er faktisk to sådan efterårs blush-toner, og det er de her fra Benefit. Den ene er i farven Villa, og den anden er i farven Starla. Jeg har for nylig sådan rebrandet, eller relaunchet Benefit, ligesom alle deres sådan blush-toner. Så nu hedder de nogle nye navne, men de er i samme sådan farve som nogle af de gamle, hvis I kender dem. Og de er så fine og perfekte her til efteråret. Villa her har sådan lidt en bær-tone. Ser lidt lyserød ud, men bliver sådan lidt mere varm, når den er på huden, føler jeg faktisk. Rigtig, rigtig fint. Og de er sygt pigmenteret. De er sygt pigmenteret. Helt vildt. Man skal vidderligt bare lige duppe, og så har du til hele kinden. Og Starla har jeg ikke fået ødelagt. Jeg ødelægger aldrig sådan her ting. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, at tabte den var ved at sådan ryge ud i hjørnet, så jeg passer lige ekstra meget på. Men det her det er en endnu mere sådan efterårstrone. Den er lidt mørkere, så der skal virkelig heller ikke særlig meget på. Men har seriøst guddommelige efterårstoner. Hvis I mangler nogle blushes, så er det altså Benefit, I skal gå til. Jeg tror sådan set også, at det var alt for vores efterårsfavoritter i den her omgang. Jeg håber, at I kunne bruge det til lidt inspiration til nogle af jeres efterårsindkøb måske. Eller hvis nu I har en eller anden sådan ting, hvor I tænker, ej, det skulle jeg have med, eller det er en kæmpe efterårsfavorit eller essential, som jeg altså også meget gerne kommenterer det ned under, vi vil elske at kunne læse det. Jeg tror egentlig bare, at det var det, vi ville sige for den her omgang. Tusind, tusind tak, fordi I så med. Hvis I vil give den her video et like, så kunne lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere, og så vil jeg bare have det mega meget godt, og så ses vi i min næste video. Hej!